Bag mig står her sammensmeltningen af tre store kor. Det er Vokalias fra Grindsted, og det er Kreative Koret fra Hinderup, og så er det udvalgte medlemmer af Treenighedskirkens Drengekor fra Esbjerg. De skal have en kæmpe hånd alle sammen. Giv en hånd, mine damer og herrer. Og så står der jo fire fantastiske spillemænd her, og det er Ivan Damgaard, som har skrevet sammen med Michael Sommer Spillemandsmessen, og teksterne er lavet af Holger Lissner, og der er trykte tekster, som I skal være med på i vores program. Ved siden af har vi Jesper Winther Pedersen, som spiller harmonika, og Poul Erik Skakke på kontrabas. Jysk på næsen kalder de sig. Giv dem en hånd. Glemmer en kvinde sit dine barn, glemmer en mor det barn, hun fødte. Selvom de skulle glemme, siger Herren, glemmer jeg ikke dig. Se, i mine hænder har jeg tegnet dig.
Og med de ord, der vil jeg gerne ønske jer alle en fortsat god og glædelig pinse. Amen.